Bro, jeg siger til dig, hvis du scammer mig, ikke? Eller hvis du gør et eller andet, der fucker min account op. Der falder stammer, eller hvad fuck man siger på det. Falder brænde. Ja, det er det, man siger, det er rigtigt. Baba Bowie. Okay, Walla, er du okay, klar? Bare lige er du klar? Er du klar? Okay, trade mig, trade mig. Læg delsen ind, bror. Læg delsen ind. Jeg lader 3 euro. Fuck, mit hjerte banker lige nu. Baba Bowie. Bare lad os fyre. Er du klar? Wow. Vær klar med, jeg sender kun, når jeg sender kun, så skal du give mig delsen. Ja, okay? Jeg accepter bare, når jeg har sådan noget, sendt den. Okay. Jeg skal bare lige logge ind og sådan noget, bare lige sådan, det legit. Dreng, hvis det her, det lykkes, ikke, så giver jeg begge to en gave. Okay, så jeg cutter lige videoen her, fordi at vi bruger cirka sådan 10 minutter på, at han vil adde os på Facebook, så det er ikke så spændende. Sådan der. What the fuck, man? Hvad fuck laver I? I har skiftet e-mailen, jo. I har skiftet e-mailen på den, G. Venlig, bro. Jeg er fucking bange lige nu. Hvad fuck laver du? Hvad laver han? Hvad fuck laver din fucking... Hvad laver du? Legit, hvad laver du? Dude, hvad fuck? Hvad fuck laver han? Hvad fuck laver du? Han har recyclet dem! Hvad sker der? Han har recyclet dem! Laver du fucking show? Mikkel, det var alt jeg havde. Hvad fuck har du gang i? Mikkel! We'll be right back.